vi kan selvfølgelig gøre en forskel, men vi kan ikke gøre det alene. Der er nogen, der er nødt til at arbejde sammen for, at alle de budskaber, der er i Sønderborg, de bliver bragt ud. Og der er vi et af mange. Med Hotel Alsik er en vigtig brik faldet på plads i transformationen af Sønderborgs gamle industrihavn til byens havn. Siden den verdensberømte arkitekt Frank Gehry blev kontaktet tilbage i 2006, har det været en lang proces frem til færdiggørelsen af Sønderborgs nye vartegn, Hotel Alsik. Direktør Henrik Bille Pedersen fortæller om den lange rejse. Når jeg kommer hertil i januar måned i år og begynder at sætte mig ind i historien, så handler den jo pludselig nu for mig om, at man helt tilbage i 2006 indser, at man skal flytte fra de benzinoplag og de siloer og de speditionsfirmaer, der lå her dengang, som er, skal vi kalde det, lidt sorte håndværk, lidt snavset håndværk, over til noget nyt, hvor man kan få udvikling på havnen. Og det gør man jo så ved Frank Gehrys masterplan, som er storslået, synes jeg selv, med de mange huse, han har lagt sig, og de mange funktioner, han har lagt sig rundt omkring her. Men mest interessant føler jeg egentlig, det er, at man i september 2008 rammer muren, rammer krisen sammen med alle os andre, og i 6 år ligger det her projekt stille, indtil man ligesom får stormen løjet af, og så ser man, at i 2014, jamen det skal nok bære frugt det her, man går i gang med planeringen, og så har du i 2015 november måned, hvor man går i jorden med det projekt her. Den historie i sig selv er jo fortællingen om en lang rejse, hvor at spændende mennesker, spændende sønderborgere har taget diskussionen, har taget fortællingen, har taget hele diskussionen omkring, hvad skal vi med Sønderborg Havn? Og så sidder vi her i dag i juni måned 2019 og kan konstatere, at alt, hvad man talte om dengang, er blevet til virkelighed. Hotellet er jo bare et af de sidste byggerier i en stor rejse, men det er jo en vigtig brik i den store sammenhæng af den simple årsag, at vi har skabt 130 arbejdspladser her, plus alle de arbejdspladser, der ligger ved siden af. Der er sådan 18 nationaliteter, som er ansat her i deres hverdag, i deres job, så det er jo en succeshistorie, synes jeg, i sig selv. Og vi har utrolig svært ved at holde op med at grine og smile, fordi huset i sig selv har, er jo også en rejse ind i, at Sønderborg i dag har en hotelvirksomhed, en hospitalityvirksomhed, som kommer til at være en game changer for turismen i området. Det vi kan her i dag, er der ikke mange steder, der kan i Danmark overhovedet. Hotellet er kommet hurtigt fra start, og hoteldirektøren er ovenud tilfreds med indkøringen. Vi åbnede jo den 23. april i 4 dage for Danfoss' årlige konferencer og kongresser. Og så den 6. maj satte vi så snuden i sporet og siger, at nu kører vi med rigtige gæster. Så det er jo ikke ret mange dage siden, vi egentlig har sat fart. Det er jo bare godt 2 måneder siden, vi har sat fart. Men når jeg ser på, hvordan vi kører nu her, så er jeg rigtig, rigtig godt tilfreds. Vi har 190 hotelværelser, der er i spil nu. Alle er klar, alle kører. Vi har lobbyen, lobbybaren, som vi sidder i. Vi har restauranterne på stueetagen. Der er 197 pladser inde i Alsik-restauranten. Der er 70 pladser inde i Freja-restauranten. De kører, de er i gang. Vi har 140 pladser ude på havneterrassen, havnefronten. De kører, de er i gang. Og så den 15. august, der åbner vi så restaurant 17. på 17. etage. Og det er så den sidste ting, vi egentlig mangler. Nogen vil måske nok spørge, har Sønderborg brug for et hotel som Hotel Alsik? Hotellets direktør har en lang række bud på, hvordan Hotel Alsik kan være med til at promovere Sønderborg og fremme byens erhvervsliv. Altså man skal hele tiden holde fast i, at turismen i Sønderborg, den ligner et bjerg. Den ser sådan her ud. Her har vi januar, her har vi juli, her har vi december. Sådan ser turismen ud indtil i år. Hvis man så kigger lidt på, hvad det betyder, så vil det sige, at vi nu her i juli og august måned, der har vi vores peak, der har vi vores højsæson. Og der kommer for eksempel i den her måned, der kommer der rigtig mange fritidsrejsende hertil. Og ja, i august måned lidt det samme, men så begynder forretningsfolkene at komme tilbage igen. Det, som jeg har været ude og spørge mine kollegaer om i byen, det er, om ikke vi skulle sammen lave en indsats for ligesom at vokse skuldrene. Hvis man vækster de 2 skuldre her, så vil man få sæsonen til at strække sig. Og det kan man gøre på flere forskellige måder. Den ene måde, det er, at vi inviterer flere møder indenfor i byen. Flere konferencer. Og
kig nu på Altion, kig nu på SDU. Der er masser af virksomheder derovre, der er masser af forskere derovre, der skal have deres resultater og deres viden ud. Der kan man arrangere et møde. Vi har Altion, der er 1000 stole. Vi har den fine sal over, hvor revyen bliver spillet lige nu på strand. Der er 500 stole. Vi har vores sal herop til 300 personer. Så vi har nogle forskellige størrelser at spille med. Vi har noget at spille med i markedet, og det er det vigtigste. Så mit bud på, hvad der skal ske, det er, at vi skal vækste markedet. Og det skal vi gøre for simpelthen, at vi kan, og fordi vi vil. Der er så meget at byde på her, og det vi har fået Alsik ind som et rigtig, rigtig godt alternativ til mange andre hoteller, gør jo bare, at vi kan tilbyde mere til flere. Så det vil være mit bud på, hvordan man gør det. Det er, at vi inviterer flere indenfor i Sønderborg, vækster turismen, og på den måde får alle i spil med det, de kan. Og der er Airbnb i byen. Der er bed and breakfast i byen. Der er masser af glimrende overnatningssteder. Der er masser af glimrende spisesteder. Men alle kan godt komme i spil, hvis man bare ligesom forstår, at vi skal flytte vores fokus fra, hvordan det har været, til hvordan det skal blive. Og det er den diskussion, vi har i øjeblikket i Visit Sønderborg med kommunens søde medarbejdere der. Det er den diskussion, der pågår så småt blandt mine kollegaer og mig selv i byen, at vi er nødt til at finde fodslag. Det er den diskussion, som pågår med Lone Kok ude fra Alsie Express. Hun er jo også en vigtig spiller i at få flyttet flere turister ind. Altså Lone har jo netop haft succes med at sælge sin tur til Frankrig, til Paris. Det tog 4 timer. Hun glemte bare at få nogle turister med hjem. Nu har hun solgt en tur til Jersey, og Lone og jeg sidder i øjeblikket og diskuterer, hvad skal det koste at komme med den anden vej. Men lige nu er vi på Jersey og diskuterer, fordi hun nu er derovre alligevel. Om ikke hun skulle tage 64 mennesker fra Jersey med til Sønderborg og sige det. Og sådan kan vi jo blive ved med at samarbejde om at løfte de her sæsoner, som der ikke er så travle, som sommermånederne er. Det vil komme alle til gode. Det vil komme hoteller, restauranter, men også shopping. Altså, der er jo ingen tvivl om, hvis vi får flere sjove mennesker ind fra udlandet, så vil de sige, hvad pokker kan jeg købe i Perlegade, eller op i Borgen, eller hvor er vi henad? Og shopping er en vigtig del af turisme i dag, så det skal tænkes ind i alt det her. Jeg har også hørt, der kommer nogle krydstogsskibe en gang imellem. Også et vigtigt flow ind i byen af mennesker, som kan komme ind og opleve, hvad vi kan, men også derigennem trække, når der sker så mange ting, trække lokalturisme til. Og lokalturisme, det er jo hele vores eget område. Åbenrå, Haderslev, Esbjerg, Kolding måske. De går jo sådan og småkeder sig lidt, for de har set det, de skal derop. Så lad os trække dem herned, hvor der er god shopping, en god frokost, en god havnefront, en masse gode oplevelser. Og det tror jeg, vi kan gøre sammen. Men det kræver, at vi gør det sammen. Og samlingsstedet i mine øjne for det her, det er selvfølgelig, kan man sige, være sig selv nærmest og markedsføre sig selv. Men vi er nødt til at finde et samlingspunkt omkring Visit Sønderborg, erhvervsturismegruppen deroppe osv., sådan vi kan bruge vores penge på markedsføring klogest muligt. Hotel Alsik er noget helt enestående, når det drejer sig om energibesparende foranstaltninger. Og hotellet er samtidig et udstillingsvindue. En af de sidste rundture, jeg havde, det var 14 ingeniører fra Singapore, som kom for at se teknikken bag det hus her. For teknikken er jo unik. Altså, vi er jo vokset ud af Danfoss på mange måder. Men teknikken, som jeg driver det hus her med, kommer til at gøre en voldsom stor forskel på, hvordan vores drift og driftsøkonomi vil være i fremtiden. Fordi det er så energikorrekt og egentlig fantastisk enkelt, kan man sige, i sin kompleksitet. Men vi gør ting her, du ikke gør andre steder i Danmark på noget hotel. De kølekompressorer, som vi bruger, findes kun 2 steder i verden lige nu. Her og i Nordborg. Og det er noget, der kommer til at blive en showcase for hotelfolk, der vil komme til for at sige, hvad er det, I kan med de her ting, der gør jer så CO2-neutrale. Så vi er blevet taget imod rigtig fint på rigtig mange måder, på rigtig mange forskellige dagsordner. Og dem tager vi imod med kyshånd fremover også. Hotellets direktør startede med at fortælle om den rejse, som Sønderborg Havn har gennemgået. Men han har også selv personligt foretaget en rejse frem til direktørstolen på Hotel Alsik. En rejse, hvor motivation og gæstfrihed er nogle af nøgleordene. Man ringer til mig og siger, man, Henrik, har du lyst? Og jeg havde egentlig hørt om det her projekt i 2006-2008 stykker, hvor en af mine venner gik hernede og var med i hele Frank Gehry-projektet.
Og dengang der tænkte jeg, hvad pokker render de rundt og laver nede i Sønderborg? Men så kom jeg herned, og så mødte jeg familien Clausen, og jeg mødte mine kommende kollegaer osv. Jeg må bare sige, det er et fantastisk projekt. Jeg har en relativt god, lang karriere bag mig, sådan lidt ydmygt sagt. Jeg ved en hel del omkring hotellerhverv og hospitality og turismeudvikling. Turismeudviklingen i Sønderborg er voldsomt interessant, og den er tiltrængt. Der skal ske noget mere, når du har sådan nogle fine produkter, som vi har i byen. Når du har nogle samarbejder, der er i gang, men som kunne meget mere sammen. Det vil jeg meget gerne engagere mig i sådan noget. Omkring selve projektet her, der har jeg ikke set noget lignende i min karriere. Altså kigger jeg på det teknisk set, så kan man sige, at vi er 76% CO2-neutrale. Det kan man jo smykke sig med at sige, at man køber en aflade på en eller anden måde. Her i huset har jeg teknikken, der gør. Her i huset har jeg konstruktionen af facaden, konstruktionen af tagene, der gør, at det er den skinbarlige sandhed. Vi er sandsynligvis i det mest CO2-neutrale hotel i verden. Og det er ikke bare opspind og sniksnak. Vi kan simpelthen sætte tal på hver enkelt ting, og vi kan vise, hvad det er for en overfladekonstruktion, vi kan have lavet. Vi kan vise, hvad det er for nogle køleanlæg. Vi kan vise, hvad det er for nogle energikilder, vi bruger. Så vi er så langt fremme. Og vi har også mål på økologi, og vi har også mål på certificering på for eksempel Green Key. Det må komme senere hen. Ser jeg på selve hotelprojektet, så kan jeg ikke mindes, hvornår man sidst har åbnet et hotel i Danmark, hvor et hvert værelse, der er over 25 kvadratmeter stort. De fleste hotelprojekter i dag, de bliver gearet ned, fordi kvadratmeter er dyre, rigtig dyre. Og så det giver jo meget mening egentlig at sige, at vi skal have så meget på pladsen som muligt. Men her har man haft et projekt, der har overlevet siden 2006 og sagt, sådan skal det være i vores by. Og det er jo fantastisk at have ildsjæle og mennesker, der ønsker at virkelig gøre det her, der også får det til at ske. Det i sig selv er voldsomt motiverende. Mødeafdelingen, fantastisk. Akustikken i hele huset, ekstraordinær. Altså man kan gå og høre stilheden herinde, og det kan lyde skørt, men det er jo et kvalitetseksempel på, hvad man har bygget her. Og så har jeg 129 fantastiske kollegaer med i dag, som er med til at motivere mig til, at de her 190 værelser, at de her restauranter, at den her point of view etage, at de her mange søde mennesker, der besøger os hver dag, at de gør det, vi lever under. For vi lever under for hospitality. Mit mellemnavn har altid været gæstfrihed. Altså jeg er gæstfri. Jeg ønsker, at vi skal være gæstfri. Hvis der er noget, jeg vil træne mine medarbejdere til, så er det vise gæstfrihed. Og det kan vi i det hus her, fordi huset i sig selv er så stærkt. Det er bum stærkt. Og når du ser sådan et projekt, jamen så siger du, det vil jeg egentlig godt gå all in på, den her. Sønderborg har rigtig meget at være stolt af her. Det er et fabelagtigt hus. Og nu skal vi bare lære dem at bruge det endnu mere. Familiens fester, point of view. Kom ind og spise en frikadelle i restauranten, eller sætte dig på terrassen og bruge det. Det er byens hus, det her. Det skal det bare blive ved med at være. Det håber jeg, det vil blive rigtig lang tid fremover.